Jeg er taget til Klampenborg, fordi i dag der skal jeg mødes med Lars Elbæk, som er ejendomsmægler. Og det, der er særligt ved Lars, det er, at han sælger nogle af de dyreste boliger i Danmark. Jeg har fået lov til at følge ham i dag, og jeg tror, det bliver virkelig spændende, så jeg håber, I har lyst til at kigge med. Lars Elbæk, så er vi simpelthen kommet ind på dit kontor. Ja. Og jeg har fået lov til at følge dig i dag helt eksklusivt. Ja. Det er ikke noget, I giver lov til normalt? Nej. Hvordan kan det være? Jamen det gør vi ikke, fordi at vi kan ikke have elever, fordi at vi arbejder hjemmefra, vi arbejder i bilen, vi arbejder i sommerhuset, vi arbejder i dobbeltsengen. Ja. Altså vi arbejder alle mulige tidspunkter af døgnet, så det kan ikke lade sig gøre. Men jeg har simpelthen fået lov i dag, og det er jeg meget, meget glad for. Og så er der det særlige ved jer, det er nogle rimelig dyre boliger, hvis jeg må bruge det udtryk. Det ved ikke, om du må. Nej. Altså i forhold til Svendborg, så er det en lidt anden prisklasse, jeg arbejder med. Ja. Vi arbejder, det er et godt ord, ja. Vi arbejder med en anden prisklasse. Mm, modtaget. Vi arbejder med det øverste segment. Vi arbejder med det mest eksklusive, som Danmark har at byde på. I hvert fald her i Nordsjælland og i København. Og det skal vi have et indblik i dag. Mm. Og så er det simpelthen blevet tid til morgenmøde. Så er det simpelthen blevet tid til morgenmøde, ja. Perfekt. Ikke? Så kan jeg holder kaffen, du har stolen. Ja. Super godt. Så er rollerne ligesom fordelt. Og det er kun jer tre på kontoret? Det er kun os. Mm. Vi er et lille band. Ja. Da jeg ringer til dig og spørger, om jeg må følge dig en dag, der siger du så faktisk også, at jeg må gerne følge dig, men det bliver lidt et misvisende billede af, hvordan det er at være ejendomsmægler. Ja. Hvorfor er det, du er anderledes end så mange af de andre? Det er fordi, for det første har vi nogle andre kunder. Mm. Vi sælger ikke 30 ejendomme om måneden. Altså sidste år solgte vi 52 til en om ugen. Vi har i gennemsnit 3 visninger på en ejendom. Sådan solgt. Sådan solgt? Ja. Og hvad ligger vi i gennemsnitspris på sådan en boligsælger? Jeg har ingen idé. I hvert fald 20 plus. I hvert fald 20 plus ja. Millioner. Det stiger lidt hele tiden. Vent bare på, at det bliver euro. Selvfølgelig. Ja, så er morgenmiddag slut. Og, det er det. Og der har vi jo så, efter gennemgang af tavlen, så har vi så fundet en masse ting, vi så skal lave. Mm. Husk at lave, ikke? Så en af dem her er jo for eksempel, at du skal ringe til en sælger af en landejendom, også kaldet en løsejendom eller en jagtejendom, eller ja. Hvad man har lyst til, som ligger op ad en golfklub. Det lyder dyrt. Den er udbudt til 15 millioner kroner, og ja. Der sker ikke ret meget. Og jeg kan mærke, at sælger begynder at blive en lille smule frustreret ja. Over, at der ikke sker noget. Har I nogensinde prøvet at skulle sælge en bolig, hvor det måske ikke er gået så godt, og så har I simpelthen sat prisen op, fordi det så har en anden psykologisk virkning? Ja. Har I det? Ja. Er det rigtigt? Jeg vil sige, det hvor vi har set det mest, det er, hvis en anmelder ikke kunne sælge det. Okay. Så synes vi, det har været rigtig, rigtig sjovt at så sige, det kan vi jo godt. For 5 millioner mere? I hvert fald. Ej, det er ligesom lige sat 1 million. Ej, okay. Der var der også det med 4 millioner på Rygevangskvarteret. Nå ja, det er rigtigt. Okay, det er køligt nok gjort. Så bliver vi jo glade. Nå, men nu skal vi have et af de her lidt mere kedelige opkald. Mm, jamen, du gør det, du gør. Jeg gør det, jeg gør. Det er Lars Elbæk. Jamen, så skal vi simpelthen ud på den første fremvisning. Vi skal simpelthen på visning. Det skal vi. Ja. Og du kører Bentley? Ja. Jeg kan godt lide engelske biler. Ja, det forstår jeg godt. Jeg har en forkærlighed for Jaguar. Flot, skal vi ud og køre i den, simpelthen? Ja, det synes jeg, der skal. Det kan være, du skal køre. Det vil jeg meget gerne. Ja. Det vil jeg rigtig gerne. Ej. Hvad kører du i? Jeg kører en Tesla. Det er en elbil. Det er elbil. Så tager vi da din bil. Hvorfor? Fordi så kan vi kan holde gratis i København. Der er ingen grund til at give 40 eller 50 eller 80 kroner for at parkere i København, så vi kan holde derinde gratis. Det der, det har du slet ikke tilladelse til at sige, når du kører Bentley. Jo. Altså, både der er en årsag til, at man kan køre Bentley. Det er, at man sparer de rigtige steder. Det hedder rettidig omhu. Jeg kører heller ikke vand på en tank. Mange begge små. Men jeg gider ikke, selvom man har tjent nogle penge, behøver man ikke at være uvenner med dem, Rasmus. Okay, jeg siger ikke så meget om det, simpelthen fordi jeg er i chok. Så kører vi Tesla. Vil du køre? Ja, så kører jeg. Yes! Jeg ved, hvor vi skal hen jo. Yep. Ah, det kan da også noget, hva'? Ja, ja, det kan det da. Jeg er da også glad for den. Jeg forestiller mig, som maler, så kører man en del bil. Ja. Men er det ikke også meget rart, så kan man nå at tage nogle opkald og sådan nogle forskellige ting? Jo, og så har man sådan nogle pauser. Altså, jeg hører jo podcast og alt muligt andet. Ja. Og sidder og fordyber mig, men så sidder jeg også bare og ringer og arbejder og hygger mig. Altså, vi har jo boliger, der ligger en time fra Klampenborg i hver vej, ikke? Det vil sige, nogle gange, så ligger jeg jo og kører et par timer bare for en enkelt visning. Ja, selvfølgelig.
siger I nogensinde nej til at sælge en bolig? Fordi ja. Simpelthen, altså, den er ikke god nok til jer, den har sagt. Den er ikke dyr nok? Ja, eller? Ja det er sådan, at man... At kunden skal igennem nogle filtre, så hvis man ringer på hovednummeret, så ringer den ikke på min telefon. Nej. Så ringer den til fruen, og hun er god til at sortere fra. Okay. Så hun siger, nej, det går ikke. Nej, det kan vi ikke. Nej, det tror jeg faktisk, at der er nogle andre, der er meget bedre til end os. Og hvordan kan det være? Er det simpelthen på grund af de kunder, I har? Jamen det er, altså prøv at høre, de skal have forståelse for, at vi tager os lidt bedre betalt end almindelige mennesker. Ja. Så det skal man selvfølgelig også lige forstå. Vi har heller ikke sådan noget solgt eller gratis eller sådan noget. Nej. Det er ikke noget, vi arbejder med. Altså almindelige mailer arbejder jo i princippet efter det, der hedder solgt eller gratis. Ikke? Mm. Det vil sige, at de arbejder rigtig meget, og så får de først penge på det tidspunkt, hvor de er så lykkes med det. Ikke? Ja. Og der arbejder vi på en lidt anderledes måde. Ja. Prøv at høre, vores tid, vi ved så meget om det, og der er så meget rådgivning, som vi gør meget mere end almindelige mailer. Altså, jeg har en filosofi, det er, at jeg er sat i verden for at give mine sælgere så mange penge som muligt. Så jeg kigger, sådan, tænker sådan set dejligt over, hvad jeg selv får ud af det. Og når folk siger, hvad har du omsat for os? Når jeg, nå, det, gud, hold op. Eller, gud, så mange millioner, har jeg tjent det? Hold op, mand. Jeg har ikke regnet med. Jeg har ikke fokus på det. Altså, så sådan, man siger, hvis nu du får det, så får du det og sådan noget. Det er ikke noget, jeg sidder og tænker på. Altså, overhovedet. Hvorfor er du så ejendomsmægler? Jeg blev ejendomsmægler, fordi jeg fik lov til at have en indflydelse på den største økonomiske investering, som almindelige mennesker laver i deres liv. Ja. Og faktisk er jeg jo vild med ejendommen, og jeg er vild med arkitektur, og så er jeg vild med hele salgsprocessen. Jeg får et kig ud af det hver gang. Du får et kig ud af det? Hver gang noget lykkes, så får jeg et kig ud af det. Og så er jeg bare blevet vanvittigt dygtig til det, så godt. Også selvom vi er i Danmark, så er det bare sådan, at der er en af de bedste i Danmark. Har det noget at gøre med, altså, hvor er kigget større, jo dyrere boligen er? Eller er det bare salget i sig selv? Det er bare salget i sig selv. Okay. Men det, der er med det, det er jo, at efterhånden, som vi bevæger os op i de her tunge boliger, kan man sige, hvor at vi er på den anden side 20 eller 30 eller 50 eller 60 eller 100 millioner. Så ligger der også bare nogle historier bagved. Det er nogle mennesker, som har arbejdet ekstremt hårdt og har opnået nogle helt vilde resultater, og det er nogle inspirerende mennesker at tale med, og det er rent faktisk også nogle mennesker, der lytter, og de har stor respekt for, at når de kan mærke, at jeg ved 100%, jeg er meget, meget nørdet, jeg læser alting op, og så er jeg ekstremt psykologisk tænkende, og så ved jeg præcis, hvornår man lukker. Handler det meget om psykologi, når man er andet med? Det handler kun om psykologi. Det, vi skal egentlig at fremvise i dag, det er jo en lejlighed her på toppen, som ligger helt inde i gården, helt inde bagved. Og der har vi jo det nye skuespilhus her. Ja. Og så har vi jo Nyhavn lige hernede. Altså, det er en fantastisk placering. Det ligger sindssygt godt. Så når jeg starter min fremvisning herude, så starter jeg med at sige, hvad kender I til København? Ja. Hvad kender I til Nyhavn? Hvad kender I til placeringen? Nu er I kommet hernede, I er midt i byen, men der er ro, og I er tæt på havnen, I er tæt på alt det miljø, og solen og så videre frem og tilbage, og hele renoveringen af ejendommen og sådan noget. Ja. Det er det, jeg vil tale om først. Lejligheden ligger heroppe på toppen heroppe, og hele vejen henover her. Dejlig placering. Så den går hele vejen op i det øverste teater op. Jeg føler jo nærmest allerede, at du er i gang med en fremvisning til mig. Ja, det vil jeg jo, hernede vil jeg også stå og forklare dem om bygningen, og prøve at se farverne. Prøv at se de oprindelige gamle vinduer med et lag glas med kit i, og alt der er renoveret. Prøv at se de kalkede facader og alt det her. Selvfølgelig. Det her, det er jo nostalgi, ikke? Og så har du altså tre altaner, udover du har en terrasse deroppe, ikke? Så er der lagt nyt tag på, forklare hvad det er for nogle tegl, der ligger, og hvordan det er lavet og alt sådan noget. Sådan så du giver en sikkerhed i maven, en følelse af, der kommer ikke nogen uforudsigelige udgifter her. Det er sådan set det, jeg bygger op til, uden at sige det. Der er nye faldstammer, der er nye kloakker, der er nyt el, der er nye facader, der er nyt tag, der er nyt undertag, alle vinduer er renoveret. Alt er lavet her i 17. Så det er næsten en ejendom for 17. Det vil sige, at der ikke er nogen fælleslån og alt sådan noget. Nå, så kan du mærke, at det giver en eller anden god følelse. Altså allerede bare det, du står og siger her med tegl og så videre, den er jo nærmest allerede, jeg har nærmest allerede købt den. Der kan du bare se. Hvis jeg havde råd. EP, ikke? I hele staven, ikke? Ja. Uden skruer. Altså det er alle detaljer, du simpelthen uden skruer, står du her. Her og her, altså nye brøndøre og malet i den rigtige farve. Ja, ja, ja. Den originale til vinduerne. Ja. Der var en lille hoveddør. Det vi går ind af nu er faktisk køkkenindgangen. Okay. Så vi skal jo sådan vurdere i dag, om vi skal tage med hoveddøren eller køkkenindgøren. Mm. Tager med køkkendøren, så har vi elevator. Tager vi med hoveddøren, så har vi ikke elevator. Og du kommer altid ud lidt før kunden, så du ligesom lige kan danne dig et indtryk godt over. Ja, fordi nu går jeg nemlig ind, og så på terrassen her. Hop så. Hold da op. Halvt højtaler. Okay, jeg troede vi kom indenfor her. Nej. Ej. Det er bagtrappen. Men det er jo også, tænker jeg, det er et godt trick lige at vise det her. Er det ikke fedt? Er du usigneret? Er der nogen, der kan kigge ind til dig? Nej. Kan du holde fest heroppe? Ja. Kan du være nøgen? Ja. Det kan man jo alle steder. Så gør jeg simpelthen lige klar
Det vil sige, at jeg tænder alt lys. Lys sælger boliger. Så er vi her. Så vi er her. Så du har de gamle radiatorskjuler, og du har jo, hvad hedder det, de to altanerne herinde, mm. og så har du hele terrassen her i forbindelse med køkkenet. Ikke? Ja. Så du kan se, der er jo charme og sjæl, og, og han lever den tredje alder, ikke? Børnene er flyttet hjemmefra. Mm. Og så går jeg lige rundt og tjekker, at det hele er tændt, og mm-hmm. sørger for, at lyssætningen er der, fordi som sagt, lys sælger boliger. Så jeg vil gerne skabe den her den rigtige stemning ja. i boligen. Ikke? Ej, hvor er den også fed med de her gamle bjælker og... Den kan et eller andet, ikke? Det hele. Så er der et gæstetoilet, så det vil jeg også vise dem. Og lige lade dem mærke, at dørene er massiv og alt sådan noget, så det ikke er sådan noget pap. Og der er brus herinde også, ikke? Så er det jo et gæste. Så er der genvækst her, det vil jeg så også forklare. Hvad er det? Det vil sige, at den hele tiden står og skifter luften. Selvom vi har en ejendom, der er så gammel, så bliver den hele tiden været sund. Og det vil sige, hvis man er allergiker eller noget andet, mm-hmm. eller man ikke er her, man bor halvdelen af tiden i Frankrig eller noget andet, jamen så når man kommer, så er det altid frisk luft og altid dejligt vand. Ja. Et værelse. Mm. Også med en altan, når man lige kan lufte ja. Dynerne og så videre. Ikke? Og så vil jeg lige gøre opmærksom på, at de lavede jo smalkarm med den helt smalle språs, som man gjorde i gamle dage. Det er detalje for detalje. Du, sådan noget, du sådan noget 19 mm og så smalt språs. Jamen det er, hvis du nogensinde skal renovere en ejendom mm. og købe eller sådan noget, og folk siger, jamen så køber de der vinduer, og så får du dem. Så fylder træet herud til. Ja. Og det samme her. Og så bliver sprossen så bred her. Ja. Hvad sker så med dit lys? Det hele ser helt forkert ud. Ja, men det kan du ikke se, når du sidder og kigger på billedet. Nej, selvfølgelig. Og siger, jeg fik den der pisse billigt. Ja, men du kan ikke også smide lortet ud. Det er ingen kronvær. Prøv at se gården her. Prøv at se København. Prøv at se tårnene. Det er ikke fantastisk. Så er der master bedroom. Ej, den bliver... Altså, det kan godt være, at det i gåsøjne kun er knap 140 kvadratmeter, ikke? Så har den altså også lige på i bedre. Den er der, jeg synes, der er masser af pladser. Endnu et badeværelse. Ja. Det har du så inde i din egen master, ikke? Og her er det faktisk hoveddøren. Mm. Og det er hoveddøren? Ja, om man vil. Med vaskesøjle? Ja, prøv at se vinduet. Og det er hyggeligt. Er det ikke fedt? Det må være noget originalt, ikke? Jo. Ja. Men så man har to indgange. Det skal man jo have. Altså der vil jeg jo så nok vælge den anden. Den anden, ja. Ja, meget federe at gå ind gennem terrassen. Jamen det er... Og elevatoren er jo også der. Og så mærker man også det der private. Det bliver køkkendøren. Men dem, der har bygget det... Mm. og lavet det hele byggeriet som projekt, de har sagt, at det var hoveddøren. Ja. Så stod jeg og kiggede, hvorfor det er det. Ja, det er mærkeligt. Ja. Imens Lars han laver fremvisning, så hopper Jørgen og jeg nedenfor og venter, sådan, så han kan gøre det i ro og fred, han har sagt, sådan, så at den potentielle køber ikke nødvendigvis skal med her på kamera. Hvordan gik fremvisningen? Jeg synes, det gik godt. Det var godt. Altså, det gik godt, men altså... Min mavefornemmelse kan jo... Altså, en ting er jo at spørge direkte, mm. og så kan man jo... Og det gør man jo. Man skal jo bede om ordren. Ja. Ja, så får man den jo ikke. Selvfølgelig. Og du skal jo give en besked videre til sælger, tænker jeg. Det skal jeg, og det skal vi gøre lige om lidt. Ja. Så. De siger, at direkte sagt, så sagde de jo, at valget står mellem to lejligheder. Okay. Og egentlig var de lidt mere til den anden, men der var også nogle positive ting i den her, som den anden ikke kunne. Ja, okay. Og så fik jeg lige igen fremhævet terrassen. Ja. Køkkenet. Den tænker jeg også sælger godt. Ja, for den anden havde ikke det. Nej. Det fik jeg da trukket ud af. Ja, okay. Og det var altid noget. Ja, så jeg fik lige trykket lidt på den, okay. Og så skal vi se, hvad der så sker, når de spiser frokost, ikke? Selvfølgelig. Ja. Okay. Ja, fordi jeg tænker også, det er en stor beslutning for dem, for hvad var det, den kostede? 16 millioner. 16 millioner kroner lige for en lejlighed. Ikke sådan noget 15, 9, 95. Nej, vi kører 16. lige tal her i den her forretning. Modtaget. 16. Jamen, Lars, så er vi tilbage. Vi er på vej tilbage til kontoret. Ja. Og jeg tænkte lige, vi hører lidt om det her med, hvis nu man gerne vil være ejendomsmægler. Hvis der sidder nogen derude, som godt kunne tænke sig det. Hvad fanden, hvad gør man så? Så skal man ligesom når man lærer at gå, så skal man kravle først. Yeah. Så det man skal gøre. Min anbefaling vil være, læs en HH for eksempel. Hvad er det i dag? En 3X, tror jeg det hedder. Ja, sådan en gymnasie. Hans uddannelse vil jeg tage. Og så vil jeg simpelthen kunne finde en mægler, hvor jeg kunne være i praktik i 2 år. Ja, hvor man kan være elev. Ja, for det kræver nemlig 2 års praktisk erfaring for at kunne blive registreret ejendomsmægler. Mm-hmm. Hvis man kan, hvis man er så privilegeret, at man kan vælge mellem forskellige steder at være trainee, så skal man vælge et forholdsvis stort kontor. Så jeg vil anbefale et stort kontor. Ikke et lille kontor, men et stort kontor. Siger du, selvom du har et lille? Ja, lille tre mand? Jeg vil aldrig anbefale at være elev hos mig. Er det rigtigt? Det kan du ikke lære noget af. Nej. Du skal lære helt bunden. Altså, grunden til, at du skal være på et stort kontor, det er, at så vil der også være andre elever. Mm. Og så er der nogen, du kan spejle dig i, så ved du, om noget er godt, er noget skidt. Du har nogen at konkurrere med, du har nogen at kæmpe med. Du har nogen at spejle dig op af og sådan noget. Måske nogen, der er over foran dig, og så kan du få lidt mere af dem. Og nogen sidder og holder lidt på tingene og vil ikke sige noget. Og du ved, så sådan et sted, hvor at indehaveren måske har en 4-5 forretninger, og så har han måske 10 elever eller sådan noget, hvor du er en af dem. Og så handler det jo om at blive den
Tag det bedste. Tag det bedste fra de bedste, og du kan selv blive den aller, aller bedste. Det handler om at stjæle. Ja. Det handler om at stjæle en lille smule. Og man må gerne stjæle en lille smule for mig. Mm. Stjæle en lille smule for dig. Ja. Stjæle en lille smule for ham den ene, og ham den anden, og så koble det sammen, og så gør det dit. Dit. Ja. Ja. Men tag det bedste fra de bedste. Ja, fra de aller, aller bedste. Men det er sjovt, du siger det, for sådan er det jo generelt. Det er jo ikke kun i ejendomsmalerfaget, for det er jo også lidt sådan, jeg gør. Jeg kigger på YouTuber i hele verden, og ser sig, jamen han gør sådan, hun gør sådan. Det synes jeg er fedt, og så kombinerer jeg det på en eller anden måde. Det er det samme, jeg har gjort. Helt klart. Så er det tilbage på kontoret. Så er det tilbage på kontoret. Sådan. Der skal laves et par opkald. Vi har en liste, vi skal ringe igennem. Det var det, du snakkede om. Man snakker rigtig meget i telefon. Ja. Der var mange opkald. Jeg har ikke snakket i telefon i dag. Nej. Jeg har kun talt. Du har talt, ja. Det er det. Ikke snakket, vi har talt i dag. Vi har talt sammen. Og vi har en samtale, vi har ikke en samsnak. Nej, det er fuldstændig. Jeg forstår ikke, at du ikke forstår det. Altså, det er fordi, jeg ikke er fra sådan et fint område som dig. Jeg er jo bare fra Svendborg, jo. Jeg er jo fra Stålbyen. Altså Frederiksværk, det er jo ikke noget fint sted. Men du er blevet fin med alderen. Tror du det? Ja. Bare blevet ordentlig. Jamen, synes du ikke, jeg er ordentlig? Jo, men jeg taler ordentligt. Selvom du ikke er den typiske ejendomsmaler, så har det alligevel været vildt spændende at få et indblik både i, altså, hvordan du gør det, men du har selvfølgelig også fortalt lidt om, hvordan mange andre de gør det. Så tusind tak for det. Velbekomme. Du har en fornøjelse. Og tusind tak til jer, der så med derude. Som en aller sidste lille ting, har du så et godt råd til de mulige ejendomsmalere, der sidder derude? Følg drømmen. Følg drømmen. Bliv ved. Og ikke lyt på, hvis der er nogen, der siger, at det kan I ikke eller sådan noget. Man kan alt. Man kan alt. Det kan er simpelthen alt. Lars Elbæks ord. Og alt kan lade sig gøre. Sådan. Og på det, jamen, så vil jeg bare sige tak for i dag. Husk at skrive ned i kommentarfeltet, hvilket job jeg skal prøve i næste episode.